God aften og velkommen til nyhederne. I aften har vi en masse på programmet, så vi springer det meste over og går direkte til vejret. Nej, vent! Stil da. Det er også rigtigt Putin. Han har været nede i Malaysia og Capron flyver midt i luften. Og nej, det er ikke nordmændene, som I alle sammen har gået rundt og troet. Det var heller ikke russerne. Det var kun Putin. Selvom han er russer, så er det ikke kun russerne. Det er kun Putin. Så han nakkede den til sin 3-årige søn, fordi han skal have noget at flyve rundt i, fordi Lego, det er ikke godt nok til ham. Det er alt andet legetøj til heller ikke. Han vil have en stor flyver, en 737. Ja, tak her konspirationsteoretiker. Ja, god aften og velkommen til vejret. I aften, der skal vi snakke om det forfærdelige vejr, der er roset i Norge og Danmark her den seneste uge. Det var ret dårligt. Nå, videre til 5-døgnsprognosen. I den her uge, i de næste 4 dage, der kommer det til at regne som bare pokker. Og så fredag den 13. Der kommer det virkelig til at regne. Vi snakker meter, folkene, så bliv indendør. Eller også så bliver I et af tejer. Og så vejret lige nu, det er meget klart, så du kan se fuldmånen. Så pas på, når I kører hjem. Ellers så bliver I et af varulve. Tak for i aften. Og på gensyn.